I den her video vil jeg vise, hvordan at du lægger din Google-præsentation på din blog. Når du er færdig med præsentationen, går du op i Filer og vælger Udgive på nettet. Du skal vælge Lille her, og så skal du vælge, hvor ofte at dia skal skifte. Hver tredje sekund er fint. Så kan du vælge hernede, om dia-showet skal starte så snart, at man kommer ind på din blog. Altså så den går automatisk i gang. Hvis du har den til at gå automatisk i gang, sætter du et flueben her. Hvis du ikke gør det, så skal man trykke en play-knap for at få dia-showet i gang. Den kan jeg tilvælge. Og her nedenunder, der vælger du, om dia-showet skal køre i ring. Altså det vil sige, når det sidste dia har været vist, skal det så starte forfra igen. Hvis det skal starte forfra igen, så sætter man flueben. Skal det bare slutte, så lad du være med at sætte flueben. Og når du har valgt dine indstillinger, så klikker du heroppe i koden og kopierer og lukker, og så går du ind på din blog, og hvis du skal tilføje den til et indlæg, et nyt indlæg, så vælger du nyt, eller så finder du det indlæg, den skal tilføjes til, vælger HTML og sætter ind, og så kan du se her, hvor jeg skriver, at så kommer den til at ligge, og så kan du tilføje tekst ovenover eller nedenunder, eller hvad det nu skal være. En titel på indlægget. Så skal jeg bare lige titel. De rigtige etiketter. Og udgive. Og så kan vi prøve at hoppe over i bloggen og se, hvordan det kommer til at se ud. Kommer til at lægge her. Og jeg valgte, at dia-showet bare skulle starte automatisk, så den er allerede i gang med at vise mit dia-show. Det er det.